lige call din flashes, Morten? Ja, helt ærligt. På langt, Morten. Det er langt. Nå, så er det ham til anden. Nej, lip. Åh! Oh, den var vild, den der. Så du den der, Bo? Ja, jeg gjorde, mand. Åh! Han var så vildt, jeg næsten blackout efter jeg så det.